politikere, der har glemt alt om hastighedsbegrænsninger. Sofie Løde kører her sin kampagnebil, hvor det er tilladt at køre 90 km i timen. Men som vi kan se her, kører venstrekandidaten 130. Her er hvad Sofie Løde selv sagde, da Ekstrabladet fangede hende uden for Christiansborg. Har du en travl valgkamp? Ja, lige nu er den sat på pause et par timer, fordi at vi er her som folketingsmedlemmer for at ære de soldater, som har været udsendt fra Danmark. Men har du haft sådan rigtig, rigtig travlt? Det har jeg. Også så travlt, så du kom til at køre lidt for hurtigt i din kampagnebil? Det kender jeg ikke noget til. Vi har nogle optagelser, skal jeg sige dig, hvor du kører her i weekenden. Ja? En del for stærkt. Du må køre 90 der, hvor du kører. Det er omkring Gævninge på motorvejen. Altså, hvis I har billeder af det, så har I jo billeder af det. Og så kan jeg jo ikke sige mere til det. Men du var på den vej i lørdags og altså, i valgkamp. Hvis det er ud til Gævninge motorvejen, der er meget bekendt motorvej, og der må man køre mere end det, du snakker om her. Så, men det kan jeg jo ikke sige fra eller til. Jeg har et klip her, hvor du kan få lov til at se. Som sagt, jeg vil rigtig gerne gøre det senere, men lige nu synes jeg faktisk, det er frækt af jer at gå ind her og midt i en reception. Men kan vi lave et interview om det senere i dag? Lige nu er jeg her for at deltage i en reception. Sent mandag aften ringede Sofie Løde til Ekstrabladet og sagde, at hun ikke har været opmærksom på farten. Det går stærkt i valgkampen, åbenbart også for stærkt. Det beklager jeg rigtig meget. Det skulle ikke være sket, siger altså Venstres fartdjævel, Sofie Løde.